Det er en stor fornøjelse for mig at være her og snakke om mit yndlingsemne, Martinus. I 1995, der faldt jeg over det er jo faktisk både ved Nielses og ved Eriks hjælp. Erik havde på et tidspunkt købt en bog, der handlede om Martinus. Det var Jens Engelsbrechts bog, Den intuitive tanke. Og da Niels han kom med vores bøger, som havde været opbevaret i hans hus, og vi skulle til at pakke bøgerne ud, så lå den øverst. Og på det tidspunkt havde jeg været en søgende sjæl i mange år, og så tænkte jeg bare, da intuitivt, da jeg så den her bog, så tænkte jeg, det skal jeg sætte mig ind i. Og så købte vi alle hans bøger. Jeg læste først det, der stod der i Jens Engelsbrechts bog, og så købte vi alle Martinus' bøger, og det tog mig nok et år at læse, i hvert fald hans 2 hovedværker, og jeg var fuldstændig ellevild. Og så besluttede jeg mig til, at det måtte jeg fortælle nogen, og det resulterede så i min første bog, som jeg skrev på engelsk. Jeg har bifag i engelsk og hovedfag i spansk. Og den udkom i 2002, og den hedder Death is an Illusion. Den er også udkommet på dansk, Døden er en illusion. Og siden da, der har jeg så udgivet, eller skrevet, 10 andre bøger om aspekter af Martinus' værk. Men det skal vi jo ikke snakke om nu. Det er bare sådan, at I ved, at det har været min, og er stadigvæk, min store lidenskab. Her har vi Martinus som 30-årig, og her har han opnået at få kosmisk bevidsthed. Og det kan man ligesom godt se på ham. Man kan se på hans forklarede blik, at der er et eller andet, han ved, som vi andre ikke ved. Og så siger han det interessante, og det har han sagt mange gange i løbet af sit liv. Jeg er ikke mere, end hvad alle andre vil blive med tiden. Og det betyder jo så, at det Martinus han havde kosmisk bevidsthed. Det kommer vi alle sammen til at få. Og det synes jeg er jo helt fantastisk. Og har man egentlig tænkt over, hvad det vil sige, og har man tænkt over, hvornår det her det kommer til at ske. Og det er jo sådan noget af det, vi skal snakke om i dag. Hvornår får vi det? Og hvad vil det egentlig sige at have kosmisk bevidsthed? Martinus' værk appellerer til vores intellekt, og ikke så meget til vores følelser. Alle de andre testamenter, det var baseret på, at de skulle henvende sig til vores følelser, og vi via følelserne skulle få lyst til at sætte os ind i det. Og som Ole Terkelsen siger, den evige sandhed er inkarneret flere gange på jorden, blandt andet i form af kristendommen eller kristi budskab. Men det er først med Martinus' værk, at det første gang, at den er inkarneret i intellektuel form. Og det synes jeg jo er interessant. Så nu skal vi ikke længere føle, nu skal vi se det, eller læse det og studere det med vores intellekt. Og hvorfor er det, at vi får et større og større intellekt? Det er jo fordi, at vores intelligensenergi, den vokser. Og det kan man se på nogle af Martinus' symboler, at vi bliver mere og mere intelligente, jo flere liv vi lever. Intelligensenergien vokser på bekostning af instinktenergien. Og det er jo instinktenergien, der bærer vores evne til at tro. Og jo mere vi studerer, eller jo mere vores intelligens udvikler sig, jo dårligere bliver vi til at tro. Nu kan vi simpelthen ikke tro længere. Nu vil vi vide. Vi vil have noget åndelig næring, der appellerer til vores intellekt. Martinus' værk er åndeligt føde for den videnskabeligt indstillede. Det videnskabeligt indstillede moderne menneske, der lever i et moderne teknologisk samfund med et videnskabeligt fundament. De henvender sig til dem, der ikke længere kan tro, men vil vide. Og som jeg også skriver der, det er skrevet for dem, der ikke længere kan lade sig forføre af religionens magi. Den der simpelthen, religionen har mistet sin magi, siger ikke folk noget. Og dem, som søger logiske svar på livsmysteriet. Og så er det også en vigtig pointe, det er, at Martinus han forsøger jo ikke at omvende nogen. Han siger helt klart, at dem, der stadigvæk kan tro,
de skal endelig blive ved med det. Man skal blive ved med at tro, så længe man kan, fordi det giver jo næring til ens sjælsområde, at man kan tro, og så har man ligesom noget, man kan forholde sig til i krisetider. Men det menneske, hvis intellekt er vokset over trosevnen, har jo ikke noget. Der er jo ikke rigtig noget. Jo, det er der nu. Det er der med Martinus' værk. Der kan man få næring, eller få næring til sit åndsliv. Og man ved, at der kan man ligesom gå hen. Det overraskede mig meget, da jeg ligesom hørte, at Martinus han talte om ateister, fordi jeg havde jo altid lært i kraft af min kirkelige eller min kristelige opdragelse, ikke fordi den var særlig heftig, men i hvert fald så hørte man jo, at ateister, de kunne bare gå direkte til helvede, det var helt forfærdeligt med dem. Men der siger Martinus, nej, der slet ikke. Ateismen er jo et skridt på vejen mod, at man ikke længere tror, men ved. Og det er ligesom, man tørrer tavlen ren, og så er der plads til ny viden. Som Jesus siger, man kan ikke hælde ny vin på gamle flasker. Der skal nye flasker til, eller er det sække, eller sådan nogle vinsække, hvorom alting er. Der skal nye flasker til, og det her nye flasker, det er så, at man først skal tørre tavlen ren. Så skal vi se på, hvad vil det sige at have kosmisk bevidsthed? Det vil sige, at ens bevidsthed ikke er begrænset til det fysiske plan. Man kan ligesom se ud over det fysiske plan og ind i verdensaltets tomrum. Man kan se alle de årsager, der ligger derude. Det er helt fantastisk. Og det betyder også, at man har intuitionsenergien under viljens kontrol. Jeg ved godt, at man samtidig hører om forskere, der har siddet og grublet over et eller andet stort problem i lang tid, og pludselig så får de sådan et intuitivt flash, og så har de svaret. Men Martinus, og det kommer vi jo så alle sammen til, han havde intuitionsenergien under viljens kontrol, og det betød, at når han ville have svar på noget, så skulle han bare tænke på det, og så kom svaret sådan her. Og det er jo helt fantastisk. Og han sagde jo også samtidig, det står ikke noget, men han sagde jo mange ting, som ikke er skrevet ned. I skulle lige vide, hvor fantastisk det er at have kosmisk bevidsthed, og det tror jeg på. Og det betyder så også, at man ved selvsyn ved, at døden er en illusion, og at vi er evige væsener, og at alt er såre godt. Og så tænker man, men nu er det med russerne, der har invaderet Ukraine, og sådan, hvordan kan det nu være såre godt? Det kan jo ikke passe. Men jo, det er såre godt, fordi at verden afspejler til hver en tid det udviklingstrin, jorden og vi står på. Og derfor er det såre godt i forhold til, hvor langt vi er kommet i vores evolution. Det er, som det skal være. Alt er, som det skal være. Når det ikke er bedre, end det er, så er det fordi, vi er ufærdige mennesker. Jorden er ufærdig. Men på et tidspunkt, så bliver vi jo færdige. Men alt er såre godt på hver eneste trin i forhold til den evolution, som vi og jorden er ude på. Og så gentager jeg det der med, at alle væsener er på vej med at få kosmisk bevidsthed. Jorden er jo også et levende væsen, og det er der jo rigtig mange, der ikke er klar over. Især videnskab. De tror jo, at vi lever på en død klump ler med nogle klipper. Og at det er dem, os, der bestemmer. Men det er det ikke. Jorden har livsoplevelse, ligesom alle levende væsener har. Også cellerne inde i vores krop har livsoplevelse, og vi har livsoplevelse. Og jorden er også på vej mod at få kosmisk bevidsthed. Ligesom vi alle sammen er. Alle levende væsener er på vej til at få kosmisk bevidsthed. For jordens vedkommende, så ligger det kun 3.000 år fremme i tiden. Nu kan det være, at I tænker om 3.000 år, det er jo så om lang tid. Men set i jordens livsperspektiv, så jorden er jo milliarder år gammel, det er enormt gammel. Vi ved ikke engang rigtigt, hvor gammel den er. Så er 3.000 år, det er altså om et kvarter i jordtid.
Og så derfor er den lidt, den er godt klar over, at den skal skynde sig. Den skal være klar. Og hvad er den skal være klar til? Hvordan bliver den klar til at få den her kosmiske bevidsthed? Ja, det er noget af det, vi skal snakke om. Inden vi ser på det, så skal vi lige se på de livstegn, der er. Så hvad er det, der kan fortælle os, sådan at vi uden tvivl ved, at jorden er et levende væsen? Ja, det er for det første det der med iltniveauet. Det ligger altid på 21%. Det er ligegyldigt, hvad der sker, hvor meget udstødning vi sender ud, og hvad vi ellers gør. 21% ligger det på. Og så spørger man sig selv, jamen, hvordan kan det egentlig det? Jamen, det kan det da kun, fordi der er nogen, der regulerer det. Hvordan skulle det ellers kunne lade sig gøre? Og det er jo jordjeget. Jordjegets bevidsthed regulerer iltprocenten. En anden ting, det er saltindholdet i havene. Også ligger konstant omkring 3,5%. Men det største bevis for, at jorden er et levende væsen, det er jo, at den har stofskifte. Og det er, hvordan kan vi vide det? Jamen det ved vi jo. Vi ved, at alt går i cyklus. Al materie, bladene falder ned om efteråret, og falder ned og ligger ned på jorden, så bliver de på en eller anden måde opløst, og indgår så i en ny cyklus. Det bliver brugt til, at de nye planter kan vokse i. Alt er underkastet jordens stofskifte. Det gælder det her bord og den her stol. Også selvfølgelig vores fysiske legemer. Alt er underkastet det. Der er jo ikke noget, der ikke på et tidspunkt bliver nedbrudt. Der er noget, der tager rigtig lang tid. Den her bord, det tager nok flere hundrede år. Men der er ikke noget, der ikke er underkastet jordens stofomsætning. Og derfor er det et tydeligt tegn på, at jorden er levende. Det er jo kun levende væsener, der har stofomsætning. Hvis vi kigger på månen, som er en død planet, der er jo ikke noget, der foregår ikke noget af den stil. Så det er helt klart, det største tegn på, at jorden er levende, det er den stofomsætning. Jorden spiser og sover. Hvad spiser den? Hvad får den at spise? Ja, den får alt det lysstof, som bliver udsendt fra solen hele tiden. Og det er jo lysstoffet, der ligesom giver planterne liv, og, så de kan vokse og sådan noget. Så det er lysstoffet, det er dens føde, og det får den rigtig, rigtig meget af. Faktisk så læste jeg på et tidspunkt, at jorden modtager hver dag fra solen 14.000 gange mere energi, end vi mennesker behøver. 14.000 gange mere om dagen. Det er ret meget. Så det er jo bare et spørgsmål om at ligesom kunne tappe ind i den energi. Så har vi ikke flere problemer med det. Og det er vi jo også på vej til, kan man sige. Den sover på skift. Altså når vi sover, så sover halvdelen af jordens befolkning. Og sådan kører det jo hele vejen rundt. Dem, der er ude i lyset, de er vågne, og dem, der er i mørket, de sover. Så jorden, den sover og er vågen på skift. Og så har den også et åndedræt. Det er den kæmpe store vandets cyklus. Altså I ved, vandet fordamper, når det bliver varmet op. Så bliver det fortættet, når det kommer op i den kulden. Så falder det som regn, og så kører det sådan der. Vandets cyklus, den er jo kendt, det er kendt af alle. Og det er også jordens store åndedræt. Men jorden, den snakker også med nogen. Den har nogen at snakke med. Det er ikke sådan, den lever ensomt. Den snakker med sine naboer, andre himmellegemer i nærheden. Det vil sige, at nu ved jeg jo ikke, hvad for nogen, men det meste af jordens liv, den bevidsthed er beskæftiget på det åndelige plan. Altså den har vist 80%. Altså at ligesom det, den kommunikerer åndeligt med andre planeter. Så det er ikke så meget, den er ikke så meget fysisk, den er mere åndelig. Nu skal vi se på et af Martinus' mest, det er et af de vigtigste symboler, man overhovedet kan se på, fordi det forklarer så mange ting. Det er symbol nummer 7, og det er livsenlighedsprincippet, der fortæller, at alt er liv inden i liv. Vi kan sige, at den store
den store cirkel her, lad os sige, den repræsenterer jorden. Så er de mindre cirkler, de repræsenterer så de levende væsener, der bor på jorden, sådan nogle som os. Og de mindre cirkler, de repræsenterer så de organer, der er inde i os, og de endnu mindre, så de molekyler, der er inde i os, og de endnu mindre cellerne, og de endnu mindre atomerne, og så videre, og så videre, og så videre. Det vil sige, at det er det samme princip, der gentager sig hele vejen. Vi kan også sige, at det her, den store, at den her, hvad var det, jeg sagde, den her, den repræsenterer jorden. Men hvis vi nu siger, at den her repræsenterer jorden, så er den store, repræsenterer den jo solsystemet. Og så, hvis der var en, der var endnu større, galaksen og så videre. Så alt har den samme struktur. Og det er jo fantastisk vigtigt at vide, at hvis du går ud i himmelrummet, så har du den samme struktur. Altså, du kan ikke... Sokrates, han sagde, kend dig selv, og du kender hele universet. Og det er jo nemlig rigtigt, fordi der er ikke noget ude i universet, som vi kan sende Andreas Mogensen ud i, som vi ikke kan studere inde i vores egen krop. Det hele gentager sig. Og når vi først når frem til den erkendelse, så bliver det jo gør det jo enhver rummission overflødig. Altså, hvad skal vi derudefter, når vi bare kan kigge her, hvordan vores egen krop er indrettet? Så det er igen vigtigt at konstatere, at alle livsenheder har livsoplevelse. Det gælder også vores celler, vores atomer. Alle har livsoplevelser, det er utroligt. Men hvad oplever de der derinde? Jamen, de oplever det samme, som vi oplever. Vi er jo et univers. Vores krop er jo et univers for alle de der livsenheder, der bor derinde. Så det er jo sådan, det begynder at svimle, ikke? Så har jeg et foto, jeg har hugget fra iStock, som I kan se. Og det er det skal illustrere vores bevidsthed. Vores bevidsthed er et energifelt, og det sidder udenom kroppen. Det er ikke begrænset til hjernen. Det tror videnskaben jo, det er fordi, de ikke helt har fattet det endnu. Bevidstheden er et energifelt, der sidder rundt om hjernen og om kroppen. Og det er det, vi er. Vi er ikke vores krop. Vores krop er et instrument for bevidstheden. Og denne her bevidsthed, den overlever døden hver eneste gang. Der kan slet ikke være nogen som helst tvivl om det. Energi kan ikke skabes, og det kan ikke opløses. Så det er evigt. Vi er evige væsener. Helt 100% sikkert. Og det, der er interessant, og det, der er rigtig vigtigt pointe, det er, at vores bevidsthed er bare en samling af vores tanker. Det er vores tankefelt. Og alle vores tanker, alle dem, vi har, de sidder i bevidstheden. Men ikke nok med det. I bevidstheden sidder der også vores erindringer fra tidligere liv, vores viden om alting, vores talenter, vores skæbneelement. Det hele, alt det, der definerer den, vi er, sidder i bevidstheden. Den sidder ikke i kroppen. Og når kroppen er blevet ubrugelig på grund af sygdom, eller ulykke, eller dårlig livsførelse, eller hvad hedder det? Alderdom. Så siger vi er jo bevidstheden, siger, nå, gider vi ikke det her mere. Nu trækker vi os ud, og så trækker bevidstheden sig ud, og jeg skal nok lige komme bag til, hvor den så går hen. Det kommer vi til senere. Og bevidstheden, det er jo i dag erkendt ved hjælp af alle de nærdødsoplevelser, som rigtig mange mennesker har haft, at deres kroppe, de lå og var døde, klinisk døde, på en seng på hospitalet. Men de her mennesker, de kunne opleve alverdens ting, de kunne se, og de kunne høre, og de mødte andre væsener på det åndelige plan og sådan noget. Og jo flere, der er kommet af de der oplevelser,
Og der er skrevet hundredvis af bøger om det, og det er meget, meget interessant, og der er hundredvis af YouTubes videoer, der fortæller om folks folks nærdødsoplevelser. Det er så fantastisk, fordi det er jo det, der ligesom skal til, for at vi endelig kan komme ud over den helt, dødssyge opfattelse, at vi er identiske med vores fysiske krop. Det er jo ingenlunde tilfældet. Men det tror jeg, de fleste lærer jo i dag. De tror jo, at jamen, altså, når kroppen er død, så er vi døde. Men det er vi absolut ikke. Og det, der også er ved bevidstheden, det er jo, at den er en magnet. Det vil sige, du har et energifelt, og det har vibration. Alt har vibration. Og den vibration, din bevidsthed har, den bestemmes af kvaliteten af dine tanker. Det vil sige, hvis du er en meget krigerisk person, eller diktator, eller så meget selv, totalt selvisk, og bare vil have, at alle skal rette sig efter dig, så vibrerer din bevidsthed på en bestemt bølgelængde. Men derimod, hvis du er meget næstekærligt menneske, og gerne vil ofre dig for andre og hjælpe andre, så vibrerer din bevidsthed på en anden bølgelængde. Og det er vigtigt, når vi ser på det næste. Så derfor er døden en illusion. Altså det er altså fuldstændig en illusion. Altså jeg kan ikke understrege det nok. Her har vi jordens bevidsthed. Og det her er fra et foto fra ESA eller NASA, eller hvem det nu er, nogle af de der. Og jordens har et magnetfelt, og det er jordens bevidsthed. Men det ved de der folk, der studerer det her, det ved de faktisk ikke rigtigt. De ved ikke, hvad det er. Altså videnskaben ved ikke, hvad jordens magnetfelt er. De kan bare konstatere, at jorden har et kæmpestort magnetfelt, som rækker langt ud i universet. Hold da op. Men det er jo det, der svarer til vores aura, som vi så sad rundt om vores krop. Så har jorden altså også en aura og en bevidsthed, der sidder rundt om dens krop. Når vi nu dør, så trækker vores bevidsthed sig ud af kroppen. Og så finder den et sted i den åndelige verden, og for os, der tilhører jorden, altså vi er jordmennesker, så ligger den åndelige verden herude et sted. Den ligger i jordens bevidsthed. Og nu snakker vi før om ham der diktatoren, som gerne vil slå andre mennesker ihjel og bare have sin magt, han vil bestemme. Når han dør, så bliver han tiltrukket til et sted, det er jo loven for tiltrækning, som er den stærkeste naturkraft i universet. Han bliver tiltrukket til et sted herude i jordens aura, hvor de andre diktatorer, de sidder det herovre. Så ryger han derovre. Men ham, der er næstekærlig og gerne vil hjælpe, han bliver tiltrukket til et andet sted. Lad os bare sige det herovre. Så de kan aldrig komme på det samme sted, fordi de har ikke den samme bølgelængde. Og loven for tiltrækning siger jo, at energier på samme frekvens, de tiltrækker hinanden. Overhovedet den der loven for tiltrækning, den kan ikke tage fejl. Den kan kun gøre én ting, og det er at tage ens energier hen til det samme sted. Og det er det, som, når vi nu har set de her steder, som Jesus siger, i min faders hus er der mange boliger. Der er så mange destinationer i den åndelige verden, som vi kommer hen til, når vi forlader vores fysiske legeme. Og vi kommer altid hen til et sted, der nøjagtigt passer til vores egen bevidsthedsstandard. Så ja, det synes jeg, det er meget spændende. At vide, at du kommer blandt ligesindede, ligegyldigt hvem du er, så kommer du blandt ligesindede. Det kan godt være dem der sidder over ved diktatorerne, de ikke synes, det er skide fedt. Fordi der sidder jo alle de andre, der er sure og vrede, og de har ikke fået deres vilje og sådan noget. Men dem om det. Sagen er jo den, at eftersom døden er en illusion, det har vi lige konstateret, så er vi evige væsener. Evige væsener. Har I tænkt over, hvor lang tid det er? Der er slet ikke, vi kan slet ikke tale om tid. Vi er uden for, hvad der kan måles i tid. Evigheden er en ufatteligt lang tid. Hvordan skal vi da tilbringe al den tid? Bliver det ikke lidt kedeligt på et tidspunkt?
Ja. Nej, det bliver det så ikke. Fordi det er så snedigt indrettet, at vi bevæger os evigt mellem de to kontraster af lys og mørke. Fordi, hvorfor nu det? Jamen det er jo fordi, uden kontrast kan et evigt univers simpelthen ikke opretholdes. Der er også mange, der siger, jamen hvad skal vi med alt det mørke? Hvorfor skal vi igennem lidelser og krig og ulykke og alting? Og der siger Martinus, jamen det skal vi, fordi lad os nu sige, at der kun fandtes lys i verden. Og når alle mennesker, eller alle væsener i hele universet vrimler af liv, det skal ikke tro, vi er det eneste planet med liv på. Der er liv alle steder. Når alle har oplevet lyset til fulde, så har man ikke mere at opleve. Så bliver det sådan et whiteout. Der er ikke noget, man kan ikke se nogen ting, fordi nu er bare alt lys. Og det er jo det, der på symbolsk vis er beskrevet i Det Gamle Testamente, nemlig der, hvor Adam og Eva bliver smidt ud af paradiset. De går og småkeder sig deroppe i paradiset. Der er ikke rigtig mere for dem at opleve. Ud med dem. Og det skal vi så se på nu, hvordan det foregår. Det her, det er mit yndlingssymbol, symbol nummer 22. Og det viser, hvordan vi tilbringer evigheden. Aha. Her ser vi en cyklus. Alt bevæger sig i cyklus. Der er ingen undtagelse. Når vi oplever dag og nat, og hvis vi er 70 år gamle, så har vi oplevet det 25.500 gange, så burde det ligesom være fæset ind, at alt går i cykler. Hele tiden. Rundt og rundt og rundt. Vi kender vandets cyklus, vi kender materiens cyklus. Alt går i cyklus. Og det gør vores evige liv også. Og her ser vi en cyklus. Og i løbet af en cyklus, der skal vi så opleve lyset og mørket. Og de her farver, det er nogle farver, som Martinus bruger for de 6 grundenergier. Og så har han delt det her symbol op med de 2 sorte streger. Det, der ligger neden for de sorte streger, det symboliserer den fysiske verden. Og det, der ligger oven for de sorte streger, det symboliserer den åndelige verden. Når vi nu bliver smidt ud af paradiset, og det gør vi så her, ud med jer, så starter vi lige så stille med at stikke en tå ned i den fysiske verden, i form af, at vi bliver en del af noget mineralmaterie. Og det er bare fordi, vi langsomt skal øve os i at vende os til den fysiske verden. Så lever vi i form af mineralmaterie nogen tid, og på et tidspunkt, så bliver vi her via mellemstadierne af lav og mos, og det er sådan noget lav og mos. Det er sådan noget mellemting mellem en sten og især lav. Mellemting mellem en sten og en plante. Så kommer vi ind i det røde felt, som symboliserer planteriget. Og så lever vi som planter i rigtig lang tid. Millioner af år. Først er vi små planter, og så bliver vi store planter, og så bliver vi træer, og hvad ved jeg. Så herover, der bliver vi via mellemfasen, der hedder kødædende planter. Vi ved jo, der findes planter, der spiser fluer og sådan noget, og som har mavesaft. De har sådan en fordøjelseskanal, hvor de har safter, de kan opløse fluen og sådan noget. Så det er her, så træder vi ind i dyreriget. Dyreriget, det er det her orange. Og dyreriget, der befinder vi os stadigvæk. Vi tror jo, vi er mennesker. Og det er vi jo også langt hen ad vejen. Men er vi færdige mennesker? Nej. Vi er ikke færdige mennesker endnu. Vi er mennesker, der er på vej til at blive færdige mennesker. Ifølge Martinus så befinder vi os her. Jordens befolkning befinder sig her i de her 2 sidste dele af dyreriget. Og det er let nok at selv at finde ud af, hvor langt er jeg kommet? Hvornår bliver jeg rigtigt menneske? Det kan du da bare undersøge ved at spørge dig selv. Lyver jeg? Snyder jeg? Stjæler jeg? Er jeg grisk? Og altså, slår jeg andre levende væsener ihjel via min kost? Kan jeg jo finde på at gå ud og skyde nogen?
Og hvis du kan sige nej til alt det der, jamen så er du langt. Men og så det er nemt at vurdere ens eget standpunkt, så det kan man så bare selv lige så stille sidde og gøre med sig selv. Så når vi hen til det gule felt, og det gule felt, det er symboliseret af følelsesenergien. Og når vi når hen på det sted her, hvor det orange går over til det gule, så opnår vi kosmisk bevidsthed. Fordi så har vi ikke mere at lære på det fysiske plan. Og vi har ligesom bestået eksamen, og vi er blevet totalt næstekærlige mennesker, og vi lever for at tjene andre. Så kommer vi derover, og så lever vi. Det er det punkt, hvor vi får kosmisk bevidsthed, og jorden har jo en tilsvarende cyklus, den er i. Det er ikke den samme som vores, men den har det samme, og den står også så tæt på at få sin kosmiske bevidsthed, som den næsten kan. Og så trænger vi så ind her, og det her stykke, det symboliserer det rigtige menneskerige på jorden. Altså vi er stadigvæk i den fysiske verden, alt det der ligger hernede under den der streg. Men nu lever vi så i en fredelig verden, hvor alle elsker alle og så videre. Det kommer lige tilbage til lige om lidt. Fordi vi skal lige gøre den her cyklus færdig. Så på et tidspunkt, så når vi herhen. Og så er det, at vi holder op med at reinkarnere. Nu er det slut. Vi har levet i samdrægtighed med en hel masse andre levende væsener i det rigtige menneskerige. Og nu slut med det. Nu holder vi op med at inkarnere. Og det er jo et spændende ting, fordi der er jo så mange, der siger, det her er min sidste inkarnation. Og så kigger jeg til, du spiser stadigvæk kød. Prøv lige at tænke dig om. Men sådan er det altså ikke. Vi skal virkelig leve i mange inkarnationer, før vi når det punkt, hvor vi er klar til at holde op med at reinkarnere. Godt. Så lever vi først her i det rigtige menneskerige på det åndelige plan. Det var ført herfra, at Martinus han reinkarnerede. Han kommer fra det rigtige menneskerige på det åndelige plan. Så kommer vi op i visdomsriget. Den grønne farve symboliserer intelligensenergien. Og visdomsriget, det er der, hvor vi hjælper andre. Vi sidder og designer livsformer til at få fremtidige planeter, og vi studerer, og det er et vældig spændende sted. Så har vi den guddommelige verden, som er symboliseret ved denne her farve, som symboliserer intuitionsenergien. Intuitionsenergien er den stærkeste energi, der overhovedet findes i universet. Den er så stærk, at den gennemtrænger alt andet, når den først får lov til at spille frit. Og her er vi simpelthen et med Gud. Så et, som man nu kan blive. Og læg lige mærke til, at det her guddommelige, det ligger overfor dyreriget, hvor vi befinder os nu. Så vi er rigtig langt fra, lige nu er vi langt fra den guddommelige verden. Men så kommer vi så ind i det, som Martinus kalder hukommelsesriget, eller salighedsriget, hvor vi ligesom begynder at degenerere vores bevidsthed, vores Guds bevidsthed begynder at degenerere. Alt er jo i evig, konstant bevægelse. Intet står stille. Det er simpelthen umuligt, at noget kan stå stille. Så derfor så bevæger vi os herned, og så på et tidspunkt, så når vi hertil. Og så skal vi så ind i det fysiske verden en gang til. Og det, der synes jeg er interessant med Martinus' værk, det er jo, at der, hvis vi ser på buddhismen eller hinduismen, altså, der er nirvana. Nå, jamen det er da fint, så kommer vi derop, det svarer jo til paradiset. Men hvad sker der efter nirvana? Det snakker vi jo ikke om. Hvad sker der efter paradiset? Det fortæller Martinus. Sådan går det hele tiden. Rundt og rundt og rundt. Og Martinus siger også, at vi kan kun hernede, det er hernede, vi kulminerer i vores mørke oplevelse. Og vi kan kun opleve
lige så meget lys, så det svarer til, hvor meget mørke vi har oplevet. Så man kan sige, jo mere ulykkelig man er, jo mere man ligger nede i grøften, frysende og sultne, og bare ønsker, man var død, jo bedre bliver det over på den anden side. Og så kan man så sige, Martinus, altså når man når mørkets kulmination, og det er for eksempel, når man ligger der og er fattig og sultne og elendig, og man har mistet alt det, man elskede, og man er holdt op med at tro på Gud. Det er ligesom det, der skal være kronen på værket, når man har mistet den indbyggede gudskontakt, man i virkeligheden har. Så er man nået bunden af mørket. Og så kan det jo ikke blive mørkere. Det kan ikke blive værre. Og så begynder man så lige så langsomt at bevæge sig tilbage mod lyset. Og det synes jeg er fantastisk, at... Jeg har et spørgsmål. Ja. Den der grå, der er inde i det... Ja, den kan du ikke få at vide noget om nu. Nej. Undskyld. Nej, men jeg glemte at sige, at nu tager jeg lige det her, fordi det her, det snakker om i næste omgang. Okay. I næste foredrag, fordi vi skal jo videre. Hvad var det, jeg kom fra? Jo, det var det der med alle de her væsener, der lever i den her oppe i lyset. De er jo diskarnerede væsener. De er holdt op med at inkarnere, de har ikke nogen fysiske kroppe, men de har jo deres bevidsthed, som også er et legeme, et spirituelt legeme. De udgør forsynet. Og forsynet, det er sådan en vældig stor flok mennesker, der udfører Guds vilje. Alle de heroppe, de er ligesom indviet i Gud, og de udfører de ting, som Gud gerne vil have, de skal gøre. Så det er forsynet, og det er meget vigtigt at vide, at der findes et kærligt forsyn, der altid holder øje med os. Altid har vores bedste interesser i syne. Det synes jeg, det kan man jo nemt komme til at glemme. Det skal man ikke glemme. Forsynet. Men det var jo evigheden, vi skulle snakke om. Og så har vi det her spiralkredsløb, og det betyder jo så, at hvis vi nu er her, og så går vi over i den orange del som dyr, og så kører vi igennem de åndelige verdener, og når den ene er færdig, så kommer vi ind i den næste, og rundt og rundt og rundt og rundt og rundt går det. Vi gentager aldrig den samme cyklus. Hver gang, at vi er færdige med en cyklus, så stiger vi op et niveau op, og kommer op på et højere plan. Og det vil sige, at i vores næste cyklus, når vi nu er færdige med at reinkarnere, og vi er færdige med denne her cyklus, så bliver vi faktisk planeter. Så går vi fra at være universbærere, hvad vi jo er nu, til at være atomer. Og det er sådan noget med nogle oktaver og sådan noget. Men det vil han ikke rigtig ind på. jeg ved det ikke. Men i hvert fald, så er det vigtigt at vide, at sådan foregår det i al evighed, så vi gentager aldrig den samme cyklus. Der er altid en ny cyklus, vi kan begynde på. Og når vi tænker på jordens alder, og tænker på, hvor mange milliarder år den er, så er vi godt klar over, at den næste, den bliver lang. Den næste cyklus, den bliver lang. Den her, den er jo forholdsvis kort. Ikke den her, men den sidste. Men vi skal tilbage til at se på jorden og jordens fremtid. Og her har vi symbol nummer 80. Det er for ret nyligt, måske for 10 år siden, der blev der udgivet en hel masse symboler, som ikke var blevet udgivet, men Martinus selv levede. Og det er så nogen, Martinus lavede 8 symboler, der fortæller om jordens liv. Hvad det er for et liv, jorden har haft. Og her, det er den her kant, vi skal hæfte os ved, som jo er orange, som I kan se. Og det orange, det symboliserer jo dyreriget. Så her har vi jordens dyreepoke. Da jorden var på det her stade, det er cirka 65 millioner år siden. Og det kan jeg sige ret tydeligt, ret nøjagtigt, på grund af hvad jeg nu skal sige. Altså jorden var som et vildt dyr.
Jordens mentalitet var som et vilddyrs. Den var egoistisk, grisk, krigerisk, aggressiv, fuld af magtbegær, hadede alle mulige andre planeter, og det var uvenner ved sine naboer. Sådan. Og var det nu en god idé at sende alt det der vrede ud? Og det værste, det var faktisk, siger Martinus, at på et tidspunkt så blev jorden uvenner med solen. Og jorden er totalt afhængig af solen. Så det var jo ikke særlig smart. Og hvad skete der så? Ja, så skulle jorden jo sættes på plads. Den skulle ikke gå rundt der og være fræk og uartig. Så nu skulle den have en lærestreg. Og så kom der en kæmpe ting, der ramte jorden. En asteroide, måske en lille planet, et eller andet, fordi nu skulle den have tæsk. Og det var jo ikke bare tæsk, men det var selvfølgelig karma for den, hvad skal man sige, uopdragende handling eller adfærd, den havde udvist. Bum! Og hvad skete der så? Dinosaurerne uddøde. Og det er jo sådan noget, man ved, det er sådan noget videnskaben ved. Ja, der har boet meget voldsomme og store dyr på jorden, som pludselig uddøde af en eller anden grund, som de ikke rigtig er klar over. Men det var altså et sammenstød mellem jorden og et andet himmellegeme, som havde meget fatale konsekvenser. Også for jorden selv. Og da. Hvorfor nu det? Fordi det der mægtige slag, det slog jorden ud af sin akse. Derfor fik vi det, som vi på dansk kalder akseforskydningen. Vi ved jo alle sammen, at jorden den står ikke lodret på sin akse. Den er forskudt 23,4 grader. Og det er på grund af det der kæmpe slag, den fik, dengang den blev afstraffet, eller fik den karma, som den selv havde udsendt, på grund af, at den var fræk. Og så siger Martinus, ja, det betyder faktisk, at jorden er blevet handicappet. Det er ikke en sund og retsplanet, som det var før. Nu er den blevet sværere for os mikroindivider at leve på. Fordi nu har vi pludselig fået meget værre vintre, på grund af, at årstiderne, de er blevet anderledes, end de ville være, hvis jorden stod lodret. Så nu er det blevet hårdere at leve på jorden. Der er blevet hårdere vintre, og der er blevet større kamp om goderne, om livsgoderne. Og det betyder så, at der er blevet mere krig og uro. Og det var ikke sådan et fredeligt sted nu skal alle kæmpe mod alle for at overleve. Og så siger du, ja, i første omgang har det selvfølgelig været en bagdel for jordens mikrokosmos. Men på sigt har det været en evolutionær fordel for os, jordens mikrokosmos. Fordi vi har været udsat for en accelereret udvikling. Altså fordi der var så meget, vi havde så store udfordringer for at overleve, at vi måtte virkelig tænke os om, og vores intelligens skulle virkelig udforske, hvad der var af muligheder. Så derfor blev vores intelligensudvikling forstærket, eller gik hurtigere. Så man kan sige, det der i første omgang så ud til at være en bagdel, det viser sig faktisk at være en evolutionær fordel. Og der er vi så i dag. Vi har udviklet os hurtigere end dem med den lige akse, de havde. Så skal vi gå et skridt videre her, og det synes jeg er rigtig interessant. Nu er der gået 65 millioner år siden det sidste billede af jorden, hvor det hele var orange. Og nu kan I se her, det er nøjagtigt halvdelen af de her, de er blevet gule. Og hvad vil det sige? Altså de her trekanter, hvad man skal kalde trekantede figurer, eller spidsefigurer, de symboliserer de mennesker, eller de levende væsener, der bor på jorden. Og nu kan vi se, at hvor de før alle sammen var orange, altså præget af det dræbende princip, så er nu halvdelen blevet gule. Og hvad vil det sige? Når de er blevet gule, så er de blevet fredselskende mennesker. Så har de holdt op med at være sådan nogen, der
der bare er skide selviske og vil have alting for sig selv. Og det er meget, meget tankevækkende. Fordi halvdelen er det nu. Hvis bare én af det der orange bliver gul, så får vi kritisk masse. Så bliver de gule i overtal. Og det er vi altså rigtig tæt på. Så jorden, den er godt klar over. Den skal have kosmisk bevidsthed om 3.000 år. Det er ingenting, som jeg sagde et kvarter. Og den har stadigvæk alle de der orange. Og dem skal man sådan set til at komme af med, fordi den kan ikke bruge de orange til at bære sin kosmiske bevidsthed. Det er kun de gule, der kan det, dem der er fredselskende. Og så, det er jo derfor, vi har krig i Ukraine, det er derfor, vi har krig alle steder. Det er jo fordi jorden har travlt med at få smidt, få de her orange omdannet til at blive gule. Så derfor har jorden, som I kan se der, 2 sind. Den har ham der, han er soldat. Og han er virkelig bevæbnet til tænderne. Prøv lige at se alt det, han har. Så har vi ham der. Han laver ikke en skid. Han sidder bare og griner foran sin computer og nyder livet. Og det er ligesom de 2 sind, som jorden har. Og det, altså, ja, ham der, det er jo så den gule, og ham der, det er den orange. Og vi skal så lige se på, hvad det er, det dræbende princip, det gør. Det dræbende princip, det er jo det, der er karakteristisk for alt det orange. Det er der, hvor man bare selv vil have. Og hvad er det præget af? Magtbegær, nu skriver jeg nu som fortyndet drab. Martinus taler meget om fortyndet drab. Nu kan man ikke længere, der er jo nogen, de kan ikke længere slå ihjel, men de kan alligevel godt være lede mod deres næste og bagtale og skælde ud og være uvenlige. Og det er faktisk det, Martinus kalder fortyndet drab. Og det er jo heller ikke godt. Så er man jo ikke et næstekærlig, hvis man bare vil gå og lave fortyndet drab. Men det dræbende princip, det er så karakteriseret ved magtbegær og griskhed, selviskhed og havesyge, bagtagelse, tilsværtning, smedekampagner, det er rigtigt, fortyndet drab, uærlighed, løgn, tyveri, utroskab og egocentrisme og mangel på empati. Og der er det jo igen, man kan spørge sig selv, hvor står jeg selv der? Hvad har jeg af de der karakteristika? Det var nok ikke så godt. Hold da op. Jeg må hellere se, om jeg ikke kan blive lidt bedre. Og det er jo godt, hvis man synes, man kan. Man kan jo gøre meget for at ligesom rense ud i sine mindre udviklede træk. Man kan godt sige til sig selv, nu vil jeg altså ikke lyve mere. Jeg vil ikke stjæle mere. Og så kan man jo prøve at se, om man kan det. Og det omfang, man kan det, så har man jo kommet videre. Så det er jo rigtig fint. Man skal bare ligesom udfordre sig selv lidt. Og så siger jeg, hvordan kommer vi væk fra drab, løgn og snyd? Hvordan kan det være, at vi udvikler os frem mod at blive rigtige, alkærlige mennesker? Hvordan bliver vi gule? Ja, det er jo godt at vide, synes jeg. Og jeg elsker det her. Det gør vi på grund af karmaloven. Og hvad er det, karmaloven den gør? Jamen, den siger jo, at karmaloven, det er universets overordnede pædagogiske princip. Det er ikke en straf. Det er en kærlig belæring. Og det er et rigtig vigtigt punkt, for der er rigtig mange, når de endelig får øjnene op for, at der er noget, der hedder karma og karmaloven, så tror de, at det er en straf, en guddommelig straf. Det er det ikke. Karma er en kærlig belæring, der bare viser, at du skubber. Altså karmaen, den skubber lidt til dig, sådan at du bevæger dig i en rigtig retning. Og karmaloven, den siger jo, dens hovedsætning er jo, man høster, som man sår. Eller det, man gør mod andre, det gør man i sidste ende mod sig selv. Og det er jo så sådan, at når man lyver, så bliver man løjet for. Når man stjæler, så bliver man bestjålet. Når man snyder, så bliver man snydt. Og så videre. Når man dræber, så bliver man dræbt. Og det er vigtigt lige at understrege, at de der drab, det gælder jo ikke kun andre mennesker. Det gælder alle levende væsener. Alle levende væsener har lige stor ret til at leve, som vi har.
Og alle levende væsener er hellige i samme forstand. Så det kan ikke nytte noget, at man tror, at det er helt fint, at jeg ved godt, at jeg ikke må slå min nabo ihjel, men jeg må gerne gå hen og slå en ko ihjel og spise den. Sådan er det ikke. Nej. Hvad med myrer? Det er et rigtig godt spørgsmål, fordi myrerne, de er jo virkelig irriterende. Og Martinus, han har faktisk skrevet en lille artikel, den er ikke så lang, sådan her, halv side, om at dræbe myrer, hedder den. Og han siger, myrer, de kan jo være underminerende for menneskernes velfærd. Han siger, at menneskene, det er de højst udviklede væsener, der lever på jorden nu. Og deres bevidsthed er rigtig, rigtig vigtig for jordens bevidsthed. Vi er jo en del af jordens bevidsthed, vi er i virkeligheden jordens hjerneceller. Og derfor er vi meget vigtigere end sådan nogle små væsener, som ikke har så stor en bevidsthed, som de kan præge jordens bevidsthed med. Så derfor, hvis vores tilværelse er ligesom truet af de der så har vi sådan set ikke noget valg andet end at sørge for at slå dem ihjel. Så det er ligesom, det er nødvendigt. Altså vi skal ikke lade vores liv true af sådan nogle små nogen. Det er ikke optimalt, slet ikke. Det vil være bedre, så må de holde sig ude i skoven, hvor de hører hjemme. Så skal de jo ikke komme ind og spise vores hus. Vores sommerhus vil blive spist op af myrer, og vi har altså ikke andet valg end at smide noget myrgift ud. Sådan er det. Men der siger Martinus, altså der fraviger han ligesom det der og siger, okay, så er der nogen, der er skadelige for mennesket. Det samme gælder vel myg og sådan noget. Der må vi altså samtidig tage skridtet og klaske dem. Det er altså ved hjælp af karmaloven, at vi udvikler os fra at blive orange til at blive gule. Og det tager jo en rumtid, inden, som vi så før, alle de her orange, de er blevet gule. Men det sker jo hele tiden. Jo mere krig man sår, jo mere drab, jo flere drab man udfører, jo hurtigere vil man få den karma tilbage. Altså når man ikke længere kan udføre drab, så er man beskyttet mod selv at blive dræbt af sin karma. Så ligger der sådan en aura af beskyttelse herude i bevidsthed. Og så længe man selv kan dræbe, så har man ingen beskyttelse. Og så derfor kan man meget hurtigt blive udsat for at blive dræbt. For eksempel siger Martinus, og det her det er noget, som der ikke er ret mange, der kan lide at høre, trafikdrab. Det er karma for de drab, man selv har udført, måske på dyr, på de dyr, man har spist. Der er så mange mennesker, der bliver dræbt i trafikken. Og Rådet for Trafiksikkerhed, de gør alt, hvad de kan, og de kan ikke rigtig forstå, at der er ikke rigtig noget, der hjælper. Jo, der er noget, der hjælper, men det ved de ikke, og de er heller ikke klar til at høre det, så det er også lige meget. Men altså, det øjeblik, og det er rigtig, rigtig vigtigt, synes jeg, det øjeblik, man selv ikke længere kan udføre en vis handling, som for eksempel, og det øjeblik, man er blevet planteæder og holdt op med at spise kød, så bliver al den drabskarma, man har liggende om i karmabanken, den bliver slettet. Og hvorfor gør den det? Jamen, der er jo ikke nogen grund til at have den liggende og vente, fordi når du med al din adfærd viser, at du har lært lektien, jeg må ikke dræbe. Når du har lært det, så er der jo ikke mere belæring nødvendig. Altså, du bliver jo ikke ved med at lære et barn ABC, når det har vist, at det kan læse. Så det øjeblik, du med din adfærd tydeligvis demonstrerer, at du ikke længere kan dræbe, så bliver alt din gamle drabskarma, den bliver slettet i på din karmiske bankkonto. Og så har du beskyttelse. Så har du karmisk beskyttelse. Og det er jo helt fantastisk. Det er det eneste egentlige beskyttelse, der er ved at have. Man skal ikke tro, at man kan beskytte sig selv, hvis man render rundt med en pistol. Det kan du slet ikke. Det kan drabsmanden jo bare tage fra dig og skyde dig. Altså nej, du har en eneste beskyttelse, og det er din karmiske beskyttelse. Og det er den eneste, der er ved at have. Så det er fantastisk.
Det er meget vigtigt, og det pointerer Martinus, at den sidste krig vil blive kæmpet om de her 300-500 år. Og så er det slut med krig på denne planet. Men indtil da, og der er jo alligevel noget tid, så skal vi jo tænke på, at krigen kun kan ramme dem, der stadig kan dræbe, der stadig er underlagt det dræbende princip, den orange farve. Fordi han siger, at den, der bærer freden i sit hjerte, kan ikke rammes i nogen større stil af krigen. Vi kan ikke blive dræbt, eller vi kan ikke blive ramt i hovedet af nogle bomber, fordi vi vil være beskyttet af vores karma, som jeg allerede har snakket om. Man er beskyttet i det omfang, man selv beskytter andre. Når man ikke går rundt og dræber andre levende væsener, så er man selv beskyttet. Så derfor er det et vigtigt pointe. Og fordi jordkloden er så tæt på at få kosmisk bevidsthed, så er den også beskyttet. Og det betyder, at den kan ikke rammes af en asteroide, der kommer ikke nogen stor atomkrig og ødelægger kloden. Kloden er allerede nu inde i begyndelsen af sin kosmiske bevidsthedsopvågning, og derfor er den beskyttet af de åndelige kræfter. Vi skal tænke på, at det rigtige menneskerige, det vil altså opstå her på jorden om cirka 2-3.000 år. Om 3.000 år vil det være færdigt. Der vil det hele jorden være omfattet af et eneste rige, planetarriget, og det vil være præget af næstekærlighed. Alle elsker alle. Ingen sygdomme eksisterer længere. Der er ingen fattige, der er ingen hjemløse og sultne væsener. Og der er en ligelig fordeling af klodens rigdomme. Alle jordmennesker er jo arvinger til jordens rigdomme. Og på den måde vil alle være rige. Der vil kun være 1-2 dages arbejde. Der er ingen penge. Man får et kort med point for det ydede arbejde. Og ingen kan udnytte andre. Alle skal yde noget. Så det er en virkelig, virkelig fantastisk strålende og lys fremtid, der venter jordens befolkning. Men jeg siger, det er færdigt om 3.000 år. Men allerede lang tid før, altså efter den sidste krig er udkæmpet, vil man jo begynde at føre en politik, der løber i den her retning, og de første jordmennesker vil også selv begynde at få kosmisk bevidsthed. Så det er virkelig en fantastisk fremtid, der venter os alle sammen. Der står, at vores opnåelse af kosmisk bevidsthed er Kristi genkomst i skyen med megen herlighed. Og det vil sige, altså der har været så meget en snak om Kristi genkomst, og hvornår kommer han? Og der er ingen, der kan forstå, hvorfor han ikke har været her for længst. Og det er fordi, at den egentlige Kristi genkomst, det er, når vi selv får kosmisk bevidsthed. Og det er det, som Martinus mener, eller det, der også står i Bibelen, at Kristi genkomst i skyen med megen herlighed, det er når, altså deroppe i skyen, det er, når vi selv får kosmisk bevidsthed. Så det er igen noget, som er meget, meget fantastisk, og noget, vi virkelig kan glæde os til. Det er jo det, der er meningen, at vi skal nå opnå, og det her er et af Martinus' symboler, et han har tegnet. At det er meningen, at vi skal nå derhen, hvor vi kan elske alle andre levende væsener. Jeg ved godt, at det ikke lyder særlig let, og det er det ikke, men det er jo også derfor, at vi stadigvæk er ufærdige. Men på et tidspunkt, så bliver vi så færdige, at vi kan elske alle andre levende væsener. Og så er det jo klart, at når alle har nået den tilstand, så kan der jo kun opstå fred på jorden og en helt harmonisk og fantastisk tilværelse for os alle sammen. Den sidste slide taler ligesom for sig selv. Det er jo et citat af Martinus, hvor han siger, lad os derfor hilse det nye år velkommen i tanken om, at den jordiske menneskehed med udgangen af det gamle år er kommet en måleenhed endnu nærmere lykkens regioner, og at dens individer trods nuværende og tilstundende lidelsestilstande dog er himmelske rejsende, udødelige passagerer på en stjerne i en stjerneverden med kurs mod livets, lysets og lykkens tinder. Og at der således allerede nu op over den mørke jord, det mørke dyrerige fra den fjerne horisont forude, har begyndt at funkle og stråle en atmosfære af lys, der udelukkende vibrerer i kærlighedens store bud, elsker hver andre.